Godt. Jamen Stine, hvis du kører ud i lyskrydset, så til højre. Stine Thier Andersen er lige nu en sjælden type køreskoleelev. Så finder du trækpunkter, og så er vi klar til at sætte i gang. Modsat mange andre køreskoleelever i Nordjylland lige nu, har hun nemlig fået en dato for den forhåbentlig sidste tur i skolevognen. Jeg har jo været en af de heldige, som virkelig hurtigt har fået en køreprøve, selvom at det er en måned siden, jeg tog min teoriprøve. Landet over har der i månedsvis været massive problemer med at kunne booke køreprøver nok. En problemstilling Stines kørelærer efterhånden kender til hudløshed. De fleste elever, de kommer til at skal vente en måned til halvanden, før de kan få en køreprøve. Med ventetiden følger også udgifter til ekstra køretimer, typisk 600 kroner per lektion, 2 gange om ugen, indtil datoen for køreprøven. Altså hvis ikke man har sparet nok op, så kan man jo også risikere, at man ikke kan få sit kørekort. Og det er jo bare pisseirriterende, at man skal bruge 600 kroner af sine egne penge på en ekstra køretime, som man kunne have været foruden. Færdselsstyrelsen overtog forvaltningen af køreprøver i oktober 2021, og ifølge Kenneth Christensen har det lige siden været et problem for kørelærerne, at de ikke kan booke det nødvendige antal køreprøver hos Færdselsstyrelsen. Førhen, da det var politiet, der stod for det, der rykkede de bare flere betjente ind fra færdselsafdelingen og afholdt flere køreprøver. Så der var aldrig den her lange ventetid, som der er nu. Et andet sted i Aalborg kan Markus Pedersen også tale med om problematikken. Man står der om morgenen og tænker, jeg skal med bussen, og det der, man sidder og bare tænker, den bil er flot til at holde og stå der, jeg vil bare gerne ud og køre. Han har været færdig med teori- og lovpligtige køretimer i over en måned, og har stadig ingen udsigt til en dato for en køreprøve. Nu har man jo gennemført det hele, og er egentlig klar til at starte det her fine kapitel med at køre bil og fragte sig selv fra A til B. Og så står man her og finder ud af, at det eneste, man kan gøre, det er at sidde og vente, fordi de kan simpelthen ikke finde tider til os. Hvorvidt problemet snart bliver løst, står stadig hen i det uvisse. Så du orienterer og blinker og skifter til anden gear og går klar til at svinge hernede. Sikkert er det dog, at hjulene på skolevognen har kurs mod Stine Thier Andersens køreprøve om præcis en uge. Jeg er lidt bange for, at jeg ikke består, fordi så går der en måned mere, før jeg kan få den næste køreprøve.